Det vi skal, det er, at vi skal herhen. Det er herhen, vi skal. Hvad er det? Det er undertegnet, som har moret sig med nogle af de der har Photoshop derhjemme, ved, at det her det er lensflare-filteret i Photoshop. Er der nogle grafikere til stede? Nej, det var det vist ikke. Jeg havde en grafiker med på mit sidste kursus. Men ja, det er for så vidt fuldstændig flinteren ligegyldigt, hvordan det her det er fremkommet. Det er en måde at illustrere det, der sker på i en interaktion, i en dialog. At vi snakker med folk, der er en åbning et eller andet sted, og så kommer der noget mere, og man går ud til nogle forskellige emner. Nogle ting husker man meget tydeligt. Der var måske lige et emne, eller der var én ting, man kunne blive enige om. Der var én ting, som man viste sig at have til fælles, og det er det, man så husker tydeligst. Og så er der alle de der andre små gnister af ting. Og for mig så, når en samtale er flirtende, og der er den der, vi siger jo også i daglig tale, gnist, ikke? At der er en gnist, en særlig gnist, og der er kemi og sådan noget. Så i min verden, så opleves det nogenlunde eller det her. Det er jo ret lidt ligesom, når man står ude, I kender det om sommeren, det er typisk om sommeren, det sker også nogle gange om vinteren, ude ved havet. Så når solen rammer fra en helt bestemt vinkel, så får man det der glimmer i overfladen, ikke? Og det er kun med en særlig indstrålingsvinkel. Det er ikke bare sådan, når der er høj sol i næ. Og hvis man er heldig, kan man fange det på kamera, og så får man de der gnister og det er lidt sådan, vi i daglig tale omtaler det, at når der er kemi, når tingene fungerer, når det er sådan, at der er en gnist osv. Er I forvirret? Godt! Det er Schrödingers lolcat. Det er lolcat, hun er i kvantumkassen måske. Hvad har det med noget som helst at gøre? Jo, det har selvfølgelig noget med at gøre, at når det er sådan, at vi går ind i en dialog med andre mennesker, også bare fordi den er sjov, ikke? Når vi går ind i en dialog med andre mennesker, så er alting sådan set muligt. Jeg hører meget ofte fyre, der spørger mig, hvordan ved jeg, om den er der? Altså, hvornår ved jeg, om den er hjemme? Hvornår ved jeg, at jeg kan gå all in? Og hvornår ved jeg alle de her ting? Og mit standardsvar, det plejer at være den her, ikke? Fordi det ved du først, når du har åbnet kassen. På engelsk, der er der jo sådan en sjov lille tvetydighed i boxes og så videre, men det behøver vi ikke at snakke om. Ja, og præcis, og ja, den ligger jo lige for, ikke? Og vi skal selvfølgelig også lege lidt med ord i dag. Det er en af mine absolut favoritdiscipliner i hele verden, det er at vende og dreje ord og folde dem til noget nyt, og få noget nyt og spændende ud af det. Det er en af de måder, som jeg interagerer med andre mennesker på, verbalt i alle fald. Og den sidste kat i denne her omgang, I kender alle sammen cat string theory, de er jeg, som jeg glemte helt at spørge, hvor mange af jer, der egentlig sådan var aktive TGO'er, men jeg går ud fra, at I stort set alle sammen er derinde sådan med jævne mellemrum, eller har været der. Ikke længere? Det kender jeg ikke, cat string theory. Nej, okay, ganske kort. Er der nogen, der kender den her snart klassiske cat string theory, og har lyst til at fortælle til resten af forsamlingen? Tænker du på den med, hvis man giver den altså sådan et garnnøgle, så dasker den til den 2 gange, og så gider den ikke mere, før man begynder at hive i den? Lige præcis, ikke? Og det er jo, det er lidt en mystery ting, ikke? Men det er noget med, at når det er således, at man dangler lidt noget bait foran en kvinde, eller hvilken som helst anden person naturligvis også, men når vi snakker seduction, og vi snakker sted pick-up og så videre, men så er teorien lidt, at jamen, man er nødt til at tage det væk. Teorien omkring push-pull og så videre. Man er nødt til at tage det væk igen, fordi så synes hun, det er spændende. Hvis man er for tilgængelig, hvis man er for nem, så er man ikke interessant. Man er nødt til at spille kostbar. Og I kan formodentlig allerede nu se på mit sådan lidt sarkastiske kropssprog, at jeg som udgangspunkt ikke synes, at det er verdens bedste teori at gå efter. Det er ikke, fordi den ikke virker, fordi det gør den. Det er mere et spørgsmål om, at hvis man begynder at se
al interaktion som, nu må jeg ikke investere for meget, og nu investerer jeg muligvis for lidt, og nu må jeg også nødt til at vende mig rundt og lave backturn, sådan så at hun får lyst til at investere i mig igen. Så bliver det nogle underlige, mærkelige, bizarre, forkrampede dialoger, man har. Fordi så glemmer man jo helt at være til stede i nuet og se på, hvad er det for en person, som jeg står overfor. Og i stedet har travlt med at tænke, gør jeg nu det rigtige i forhold til teorien? Så derfor så kan jeg godt lide den her. Så der er den lille kat, som tester din superstrengs teori. Mellem cat string theory og superstrengs teori, så ved jeg godt, hvad jeg synes, der lyder mest spændende. Det er ikke fordi, jeg ved skide meget om superstrengs teori, så bare roligt. Men det er mere et spørgsmål om, at den tanke omkring, at jamen, der er flere, det kommer jeg tilbage til, jeg håber I forvirrer nu, men der er flere realiteter bundet ind i den realitet, som vi umiddelbart opfatter. Det er lidt derfor, den her er kommet ned. Uden at det skal blive for langhåret, uden at det skal blive for super nørdet. Det skal handle om nu, det er for det første, hvordan holder man samtale kørende? For det andet, hvordan giver man et godt indtryk? Og for det tredje, hvordan gør man en samtale mere sexet? For overhovedet at begynde at snakke om flirtende small talk, så er vi lidt nødt til at finde ud af at være enige om, hvad er small talk i det hele taget. Hvor mange af jer hader small talk? Det er okay at række hånden op her, fordi... Måske. Lidt. Hvad du mener med det, tror Ja, jeg. præcis. Ikke? Fordi den type af small talk, hvor man sidder... Jeg har altid prøvet at være til sådan nogle af de der... Nu håber jeg ikke, at jeg træder nogle over tæerne her, når jeg siger familiefester i Midt-Sønderjylland. Det er, hvor jeg kommer fra. sådan noget vejen, og hvad hedder det lidt længere, der er noget med G, hvor jeg har været en gang. Kram, og man sidder, og det er forsamlingshus, og der er suppesteg og is, og der er noget med et hammertovn, og der er nogen, der siger skål, og så bliver der sunget nogle sange, og så bliver man af en eller anden årsag altid placeret lige præcis ved siden af ham, som der bare skal sidde og fortælle om ting, som man ikke aner noget som helst om. Og det er sådan, så sidder man i grupper, jeg garanteret prøver det